syv film sætter Køgearkiverne fokus på det levende liv på Køge Havn. I syv vidt forskellige fortællinger hører du om, hvilke forhold køgegenserne har til havnen i Køge. Om hvordan de har taget del i havnens historie, om deres forhold til havnen i dag, om deres forhåbninger for havnen i fremtiden. Vi kalder dem Fortællinger fra Søndre Havn. Da Søndre Havn blev udbygget, var det særligt de pladskrævende virksomheder, der slog sig ned her. Køge Sækkelager var en af de første virksomheder, der flyttede herud. Virksomheden fremstillede kornsække til landbruget. I de første år foregik produktionen i en beskeden træbygning, men fabrikken måtte udvides flere gange for at følge med. Virksomheden kom senere til at hedde Niels Kjeldsens Fabrikker efter navnet på grundlæggeren. Efterhånden som landbruget blev mekaniseret, faldt behovet for kornsække. Køge Sækkelager formåede dog at finde sin niche i en meget foranderlig tid. Virksomheden udviklede sit speciale til at skabe nye produkter af dug og stoffer. Nu var det i stedet artikler som telte, cykeltasker, regntøj med mere til ferie og friluftsliv, der blev fremstillet. Historien om Kjeldsens Fabrikker er derfor også en fortælling om innovation og produktudvikling. Den skal vi høre mere om fra Eva Hansson, barnebarn af Niels Kjeldsen. Du var meget hernede på fabrikken, da du var barn. Ja, jeg kom meget hernede. I hvert fald de første 5 år af min levetid. Jamen, jeg måtte jo ikke gå over alene, men jeg kunne køre med far, når han var hjemme i frokostpausen, så kunne jeg køre med herned. Der skete jo altid noget hernede, så jeg synes virkelig, det var meget spændende at komme hernede. Ja, hernede så jeg min første nære nede i havnen. Der kom en båd ind, og min far ville have, at vi skulle ned og se den der båd. Ja. Og så kom der en kok ud og hældte noget affald ud. Ja. Og han var helt sort, og folk de stod og råbte, nej, I ser en nære. Hvornår var det, der overstillede det? Ja, men jeg har troet, det har været i 50-52. Det er over på den anden side af vejen, der kører helt igennem. Der lå det oprindelige. Og der syede de stadigvæk sække, og der sad damerne derovre. Og de var pakket meget ind med tørklæder med hovedet, og kitler og forklæder og så videre. Og så på den anden side herovre, der syede de præsendinger. Og der kunne jeg bedst lige at komme, fordi der duftede så dejligt af voks. Der var glat på gulvet, man kunne glide, når man havde strømpesokker på, så kunne man glide på det der gulv. Og der sad de og syede. Ja, men til at starte med, hvor det var sække og præsendinger hovedsageligt, der var det jo det der med, at der kørte bønderne jo tit ind, og de skulle aflevere korn, eller også så skulle de hente noget foderstof osv. Og så var de jo vant til at komme hernede, så dengang der blev fabriksudsalg, så var de jo stadigvæk vant til at komme hernede, og det var billigere. Det var sådan Lars Larsen udsalg. Når nu havnen bliver bygget op, og der kommer en helt ny bydel hernede, er der så noget, du godt kunne tænke dig, der bliver båret med ind i den nye bydel? Ja, det var de der oprindelige træbygninger, der var hernede. Det var med tagpap, der var tjæret, og der var en duft, og det var meget mere personligt, end det, man ser hernede i dag. Det er store, intetsigende bygninger, så det vil jeg nok sætte stor pris på. Virksomheden blev afhændet ca. 1970, og fabriksudsalget på havnen blev overtaget af firmaet J. Christian Jensen. I 1975 blev de ældste træbygninger nedrevet, mens JNF Maskinfabrik fortsat brugte de nyere bygninger på Sønder Havnevej 2. Også i fremtiden videreføres de innovative og producerende traditioner på Sønder Havn, som skal huse både virksomheder og boliger.